Om skoleliv og livets skole. Du kommer for sent. Det er en novelle. John! John! John sukkede. Nu kaldte hans mor igen. John skat, husk nu, at Mira og Bettina kommer og spiser middag hos os her 5:30. Husker du at se efter stegen? Ja, mor, det skal jeg nok. John sukkede indvendigt. Han ville ærligt talt hellere have haft, at han kunne sidde over i Miras hus alene og høre på alle Miras mors beklagelser over enten hans udseende, hans jobambitioner eller hans sociale baggrund, i stedet for at hans forældre skulle sidde og høre på det. Hans mor, der altid så gerne ville gøre det så godt som muligt, eller hans far, der værnede om sit hjem med stor omhu. Men nu ville de så komme igen. De med alt deres smarte tøj og ekstravagante livsstil ville komme, sidde i hans forældres møbler, rynke på næsen og derefter sætte sig til bords, mens de højligt ville bekendtgøre, hvor fed maden dog var, og at det var godt, at de ikke fik sådan noget hver dag. Han kunne ikke holde det ud. Han kunne simpelthen ikke holde det ud. Det var ellers begyndt så dejligt. Han var helt tilfældigt stødt på hende på et diskotek et sted ude i byen. Hun havde stået der og set smilende op på ham. Han havde taget hende i sine arme, og de havde danset sammen resten af aftenen. Deres forhold havde udviklet sig i en seriøs retning, hvor de nu hver anden weekend mødtes, tilbragte dagen sammen og overnattede sammen indtil søndag eftermiddag, hvor de skiltes. Det var her, deres forhold havde lidt det første knæk. Mira skulle på en af deres weekender for første gang overnatte hjemme hos John. Han havde gået og forberedt sig og glædede sig til at se hendes glade ansigt. Da hun endelig kom, virkede hun så underligt stille. John kunne fornemme, at hun var skuffet, men han kunne ikke helt blive klar over, om det havde noget med deres forhold at gøre. Den fredag aften var den første aften i deres forhold, hvor de ikke sov sammen. Det ændrede sig ikke hele den weekend. Hun begyndte nu konsekvent at afslå, at deres små stævnemøder skulle foregå hjemme hos ham. Hun følte sig bedre tilpas hjemme hos sig selv, sagde hun. De havde aftalt, at han skulle komme hjem til hende, men hendes forældre var taget et smut til Hellerup for at besøge Miras morbror, der var direktør i et stort møbelhandlerfirma. Mira havde fortsat været stille, men virkede betydeligt mere afslappet i forhold til deres sidste weekend. Om søndagen var Miras forældre kommet hjem. John havde iført sig sit stiveste pus og sad nu ved det brune, blankpolerede mahognibord og spiste poseret laks med agurkecreme. Han kunne høre Miras mors stemme, der højligt kommenterede vind og vejr, og var skrækkeligt det lod til at gå med onkel Leifs møbelfirma. Pludselig drejede samtalen ind på hans jobambitioner. Og hvad drømmer du så om at bruge resten af livet på, John? Ja, jeg vil nu gerne være slagter, ligesom Griseosen nede på hjørnet. Han har sådan en hyggelig butik. Hvor romantisk! Det var Miras stemme, der pludselig skar igennem samtalen. Han kunne ikke helt afgøre, om det var mindst sarkastisk. Så Mira, for guds skyld, hold nu op, lød hendes mors irriterede stemme. John så undrende til. Han syntes, der var noget forkert ved hele samtalen, noget kunstigt. Hvad så med dine forældre? Det var moren, der spurgte igen. Min far er automekaniker, og min mor er sosu-assistent på plejehjemmet her i byen. Der kom pludselig noget farligt i Miras mors ansigt. Din mor er altså sosu-assistent? Jamen, det er jo hende, der går og plager de stakkels gamle mennesker. Hvad mener du? Jeg mener, at man skulle finde noget bedre at tage sig til. Jeg vidste godt, at dine forældre aldrig har ville noget med deres liv. Sådan noget ved man, når man har boet her i vores by hele livet. Min mor har boet her, og din far og mor er også vokset op her. Men jeg formåede at bryde ud af det her hul og blive til noget stort. Juridisk professor med speciale i skilsmissesager, for at være mere præcis. Men dine forældre har garanteret aldrig haft ambitioner, der rakte længere end til gadekæret nede på hjørnet. Jeg håbede dog, du kunne finde evnen til at bryde den sociale arv, hvis Mira mødte dig, så du i stedet ville stræbe efter noget reelt, i stedet for dine romantiske fantasterier. John kunne mærke tårerne presse sig på. Det var ikke sådan, han havde forestillet sig det første møde med Miras familie. Han så over på Mira for at hente støtte, men blev chokeret over udtrykket i hendes ansigt. Han havde forventet, hun ville kigge deltagende på ham, men det var ikke det, han så i hendes ansigt. I stedet blev han mødt af et iskoldt og fremmed blik. Sådan havde det været lige siden.
Deres forhold gik snart efter på standby, hvor det havde stået indtil nu. Men nu ville de komme i hans hjem. Nu skulle han sidde i sin egen stue og høre på, hvor forfærdeligt indrettet hans forældres hjem var. Han gik ud, lettede på låget til stegen, rørte lidt rundt i den rødvinssovs, de skulle have til stegen, og forlod køkkenet for at finde sin mor. Han fandt hende i gang med at tørre hår. Mor, vil du have noget imod, hvis jeg laver sovsen lidt tyndere? Hvorfor dog det? Jeg tror ikke, Bettina og Mira kan lide den, når den er for tyk. Tror du ikke? Nej, de sagde det sidste gang, at det var det mest afskyelige, de nogensinde havde puttet i munden. Nej, John, hold så op med at sige sådan noget. De var der, efter hvad jeg så, glade for maden og glade for at være her. Det er facade, mor. Jeg har bemærket, hvordan Mira nærmest studerer vores hjem med direkte foragt. Det er åbenbart ikke godt nok til hende. Så gør dog en ende på jeres forhold. John stansede. Sådan havde hun aldrig opført sig over for ham før. Hun havde måske nok været vred førhen, men hun havde aldrig hævet stemmen før nu. Moderen lod til at se forskrækkelsen i hans ansigt. Undskyld, John, jeg skulle ikke have råbt, men det irriterer mig grusomt, at du siger sådan nogle ting om Mira og hendes familie. De er der nogle søde og rare mennesker alle sammen. John tænkte sig lidt om. Hun havde måske ret. Det var måske bare ham, der overreagerede. Han så ting, der ikke var der. Mira havde ikke set foragtende på deres hjem. Hun havde måske blot set interesseret ud. Han blev pludselig i tvivl om sin egen proportionssans. Han havde måske bare pustet hele Miras og sit eget forhold helt ud af proportioner. Hvad så med den ret så hårde kritik fra Miras mor? Det var måske bare fordi, hun havde været vred på hans mor den dag. En eller anden lille uoverensstemmelse, han på en eller anden måde havde fået drejet, så det fremstod som værende rettet mod ham og hans familie. 5:30 ankom Mira og hendes mor. Hans mor gik straks i gang med at skvadre løs med Miras mor om alt mellem himmel og jord. Der var jo ingenting. Selv Mira opførte sig helt normalt. Er det så mig, der er noget galt med, tænkte John. Er jeg ved at blive sindssyg? Hvorfor går jeg ellers og opdigter et helt system af hændelser, der ikke har noget på sig? Men kritikken hjemme hos Mira havde været reelt nok. Men resten? Under middagen talte de alle på kryds og tværs omkring de lille slæbende træbord i dagligstuen. Mira konverserede hans far om hans arbejde som mekaniker. Han så helt oplivet ud. Det, at nogen gad interessere sig for det, han lavede, var ikke noget, han oplevede hver dag. John studerede intenst Miras ansigt. Hun så umiddelbart interesseret ud. Han flyttede herefter blikket over på Miras mor. Der var heller ikke nogen antydning af den foragt, hun havde udvist over for John hjemme hos Mira. Pludselig skar hendes stemme igennem småsnakken, henvendt til hans forældre. Ja, jeg hører, jeres søn vil være slagter. Moren kiggede over på Miras mor på den anden side af bordet med et spørgende blik. Ja. Skal han så udvikles til et lige så kortsynet menneske som sine forældre? John så et glimt af dyb foragt i Miras mors blik. Hans mor tabte af bare befæbelse sin kniv og gaffel på gulvet. Hvad mener du? Spurgte hun anspændt. Nå, jeg tænkte bare. Hvad tænkte du bare? Hans mors stemme lød nu betydeligt mere hård, end den havde gjort tidligere. Jeg tænkte bare, når han nu selv siger, at han ikke gider, og at han er blevet presset til at tage det valg, han har truffet, fordi hans far går og truer med, at han vil blive forvist fra sin families inderkreds, hvis han ikke makker ret. Et ondt smil var ved at bane sig vej på Miras mors ansigt. John mærkede, hvordan de alle sammen så på ham. Han mærkede sin mors fortvivlede blik ved siden af sig. John søde skat, passer det? Er det ikke godt nok, det vi har? Nej, mor, jeg vil gerne være slagter engang, og det passer ikke, at jeg har sagt alt det. Det er bare noget, hun finder på. Det er jo løgn, alt det der, John. Mira og jeg har selv set, hvordan du drak dig stangberuset hjemme hos os, og derefter kom med yderst vulgære hensynninger til både det ene og det andet. Mira har selv fortalt, hvordan du næsten havde tæsket hende halvt ihjel, hvis hun ikke makkede ret. Igen så John skadefryden i Miras øjne. Hun nød det her. Hun nød virkelig at se ham blive hejlet igennem i fuld offentlighed. Hvorfor, vidste han ikke. Men han vidste nu, at han ikke kunne klare mere. Det passer ikke. Hans stemme var sløret af gråden, der sad ved halsen. Jo, det passer. Men du skulle skamme dig, John. Sådan en måde at ydmyge min lille Mira på. Hele landsbyen snakker om det. Min Mira var tjent en bedre mand end dig. Han rejste sig
og forlod bordet nærmest i trance. Han gik op ad trappen og ind i sine forældres soveværelse og hen til sin fars våbensamling, der gennem årene var blevet ham en mere og mere kær hobby. Han åbnede våbenskabet, fandt den kraftigste pistol, han kunne finde, tjekkede, at patronerne sad i, og gik nedenunder igen. Han gik gennem entréen og hen mod dagligstuen. Adrenalinen pumpede rundt i kroppen på ham. Hans hjerne fremviste det ene mere blodige og voldelige billede efter det andet. De forestillede alle sammen Mira med et fint lille skudhul i panden. Nu var det slut med de hånende blikke. Slut med flere løgne fra de fordømte røde læber. Slut, slut, slut. Det ene ord kværnede rundt i hans hjerne, da han åbnede døren og gik indenfor. Han stilede målrettet hen mod spisebordet og Miras plads, løftede hånden og skød. Braget gav genlyd i nogle sekunder, så faldt Mira slapt ind over spisebordet og var død. John rykkede langsomt væk fra bordet, chokeret over det, han lige havde gjort. Han så, hvordan Miras mor desperat ledte efter en puls, og hvordan hun lidt efter brød grevene sammen. Han vendte rundt og stormede ud af huset. Udenfor var det ved at blive mørkt. Han satte farten op og løb alt, hvad han kunne, ned igennem landsbyen, lige til han nåede Griseosens butik. Han listede rundt om butikken og ind i Griseosens have, der stort set var omgivet af et lille lavt stakit. Han satte sig op i Griseosens gamle piletræ og trak benene op under sig. Han kiggede ned på pistolen, han knugede i hånden. Det ville være så let. Bare et tryk på aftrækkeren, og så var alt forbi. John sad stille. Han kunne høre sit eget snøftende åndedræt over blisten, der spillede en lille melodi i Griseosens gamle piletræ. Han holdt om pistolen, men lagde den så fra sig. Det var som om den brændte. Han så en rød bil køre op ad markvejen. Den stoppede så pludseligt, at den skred ud og gled ned i grøften med forhjulene. En midaldrende kvinde, Miras mor, steg ud og stod med hænderne for ansigtet og øjnene spilede op. Du kommer for sent, sagde John og lukkede øjnene. Men han troede nu ikke, hun hørte ham.